føler nu, at det er en rigtig smart sådan tv-udsendelse. Men denne gang, der er det Victor Riese, der og hans tv-udsendelse. Sidste gang, det var jeg sådan lidt der på, jeg var ude Chef, i chef, ja. er det ikke dig hver eneste uge? Der står her og snakker. Ja. Fordi jeg får ekstra løn. Jeg var ude hos Hippien. I går. Og nu rykker jeg hen til Skyggen. Max Skygge. Og jeg skal lige se, om vi kan bare gå for noget sammen. Hej med dig! Hej Skygge! Hej Skygge! Hej. Hej, alle dem her derude, for at tilfælde. Hvorfor har du egentlig det? Det er mine små skyggedyr. Mine små skyggedyr. Det er ikke mine små frøsner, ligesom Hippie. Nej, det er mine skyggevenner. Og nu skal du se noget spændende. Lige om lidt skal jeg lige gøre noget. Så du det? Nej. Jeg forsvandt. Så, tilbage til udsendelsen. Så først så er det mest skygge. Jeg optager lige nu. Du er en skygge. Har du en kone? Nej, de alle skygger væk. Tak for den skygge. Nej. Jeg tror det her. Jeg har da også en skyggevand her. Kan du ikke se den? Nej. Så prøv lige at tage den på. Kan du se den nu? Nej. Vi er klar, skygge. Ja. Det er skygge af Max 1000. Ja, På den handicappede abe. Jeg tror ikke lige, at du skal gøre det. Og jeg tror, vi ses om det. Ja, og det var simpelthen Victor Riese på TV2 News. Og vi skal videre til næste gang, hvor vi skal se hvad manden eller damen. Jeg ved ikke, hvad det er, men noget med, jeg ved ikke. Damen.